lugter rimelig meget lort, det der. Uha. Alex, kom lige med blink lige, kan du så sådan. Skal jeg bruge blink? Stefan, du skal have noget choker på. Fuld choker. Jeg har mange flere, mens jeg får det. Ja, du bliver vildt, men du bliver fucking vildt. Prøv nu bare at komme ind igen, mand. Det er en stor nok opgave at komme ind igen. De kommer ikke ind igen. Det der, Den er god. Det er en kæmpe afgave. Den er god. Der kommer til at springe i. Der kan vi stå på se. Nu står han igen. Stefan! Hvad? Han ser på mig. Du skal have motoren med, Emil. Jeg vil så gerne se Emil ryge i vandet. Ryge i vandet. Motoren! Emil, hvor er motoren? Hvor er motoren? Nej! Lige for helvede, mand. Hvordan kan du ikke holde fast i den, mand? Nu henter I den motor, I gør! Seriøst, jeg rører lige til bunden, hvis jeg slipper her. Jeg sværger, jeg rører lige til bunden. Seriøst, jeg rører lige til bunden, hvis jeg slipper her. Jeg sværger, jeg rører lige til bunden. Jeg kan ikke overskue det her. Okay. Og nu! Sig mig noget. Men altså, det kan tåle, at det er